Ik wie haar seks. Ja. Nu er madmagasinet igen på vej. Gratis ind ad døren. Der er for det første nogle gode kontante tilbud. Schulstad rugbrød i skiver, frit valg 7,95 eller krydderboller til 12,95. Jo tak, det passer godt. Eller rød gevalia. Tag to pakker til 45 kroner. Det kan godt være, at det er forbudt at lege med maden, men... Eventyr, drømme, is og risalemang, frit valg 14,95. Mad handler om 5 forskellige hertingbrød, frit valg 7,95. Nej, her er også noget lækkert. Jysk sender eller taffelsender fra bænke, frit valg 8,95. Madmagasinet er sprængt fyldt med gode idéer, og det er bare alle tider... Madmagasinet, Danmarks største forbrugerblad. Og hermed vil jeg gerne have lov at sige tak for i aften. Og på gensyn. Bodum, kaffe og vand. Så kan du give det kendte tegn, der forbinder kaffeelskere over hele verden. Efter kun 4 minutter trykker du stemplet i bund, og straks kan du servere en kop kaffe, hvor den fulde smag og aroma er bevaret. Netop nu kan du få Bodums bistrokerne i gavepakning med 6 dele på kun 198 kroner. Så kan du give tegnet på god kaffe, som alle forstår. Det her. Freja mælkechokolade med toffifyld. God at dele. Kun Sony TV har Black Trinitron billedrør. Perfekte kontraster, klare farver og færre refleksioner. It's a Sony.